Mange års forskning og et rigtig stort vidensgrundlag har gjort det almindeligt anerkendt, at fysisk aktivitet medfører positive gevinster på børn og voksnes fysiske sundhed. I forhold til den fysiske sundhed, så kan man hovedsageligt dele op i tre kategorier. Det handler om muskel- og knoglestyrke, kredsløbssundhed, altså hjerte og lunger, og så handler det om stofskifte og vægt. De her tre kategorier er vigtige, når man går ind og organiserer sundhed for børn. Der er forskellige anbefalinger i forhold til intensitet og varighed. Ønsker man at arbejde med børnenes stofskifte, så kan lav intensitet, moderat intensitet og høj intensitet have rigtig gode gevinster der. Det kan eksempelvis være rask gang, løb, cykling, almindelig hverdagsmotion. Men ønsker man at arbejde mere målrettet med kredsløbstræning, så handler det om moderat til høj intensitet. Det vil sige 60 minutter dagligt anbefaler Sundhedsstyrelsen. Ligeledes siges det, minimum 3 gange om ugen skal der være høj intensitet. Og ønsker man at dele den her aktivitetsperiode op i løbet af en dag, så skal det minimum vare 10 minutter hver gang. Hvis man ønsker at fremme de muskulære og knoglemæssige positive gevinster, så skal man arbejde med vægtbærende aktiviteter, såsom styrketræning, cirkeltræning eller andre aktiviteter. Skolen er en rigtig vigtig arena, hvor man kan arbejde med fysisk aktivitetsniveau og børns sundhed. Vi ved, at der sker en større og større polarisering mellem den gruppe børn, der er meget aktive, og så en gruppe børn, der er meget inaktive. Og for at ramme de her inaktive børn, der er det vigtigt, at man i skolen går ind og sætter nogle organiserede, positive idrætsmiljøer med mindre fokus på konkurrence og større fokus på trivsel og tryghed for de her børn. Det kan skabe nogle her- og nu-gevinster, men det kan også skabe nogle langsigtede gevinster, som kan være afgørende for de her inaktive børns livslange sundhed. Dernæst kan man så gå ind og kigge på intensitet, varighed og mere detaljerede oplysninger om aktiviteterne.